Altså, jeg er vokset op i et hjem, hvor at der har været meget jazz og blues. Og min far er guitarist og spillede blues altid. Og min mor har altid lyttet meget jazz. Så jeg har vokset op med meget, også meget Motown-musik, soul-musik. Så du ved, min mor har altid spillet meget Chet Baker og Bill Evans og Billie Holiday og sådan nogle ting der. Og min far har altid spillet sådan noget Muddy Waters og ja, B.B. King og alle sådan nogle store bluesnavne. Så det er ligesom det, jeg har fået med hjemmefra. Og ja, det tror jeg også har ligesom sat et præg på mig. Jeg er meget sådan nostalgisk menneske. Jeg kan godt lide, du ved, de gamle dage og alle vibesene fra den tid. Og sådan de ting, der blev sunget om i bluesmusikken for eksempel, er jo sådan noget med deres struggle og de ting, de har været igennem, du ved, som jeg også har kunne tage med mig. Og det tror jeg også var lidt derfor, at jeg ligesom hægtede mig fast på 90'er hiphoppen, fordi de havde lidt af den samme stil som de her karakterer fra blues- og jazzmusikken. Meget sådan, ja, stand-out karakterer. Og du ved, jeg synes bare, at det fangede mig, det rykkede mig, den æstetik, der var dengang. Og så også bare sådan hele deres tøjstil, du ved, med polosport og, du ved, Tommy Hilfiger og alt sådan noget der. Så ja, det tror jeg var derfor, at det fangede mig, det rykkede et eller andet i mig. Jeg har været igennem alle dem alle sammen, altså mest East Coast, Nas, Mobb Deep, alle de der Wu-Tang-drenge der. Det var det, jeg lyttede til rimelig meget. Ja, du ved, jeg synes bare, hele stilen var cool. Og, du ved, Raekwon, der har den der Snow Beach polo sport jakke på der. Jeg tror, det var i en Wu-Tang-video, den der Can it be also simple, hvor han havde den på. Jeg synes bare, det var sindssygt. Ja. Og så, du ved, jeg lyttede til meget gangster, og begyndte at lave beats på grund af DJ Premiere, blandt andet. Og min nabo, jeg var nabo med en dreng, der var på min alder, han havde EJ, som var sådan et musikprogram, som han brændte ned til mig på en disk. Og så begyndte jeg at lave beats med det. Begyndte at lave sammen med min ven Larry. Begyndte at rappe selv. Og stod og freestylede i frikvartererne og alt sådan noget der. Vi gik på en skole, hvor at der var rigtig mange hiphop-hoveder iblandt. Du ved, vi havde sådan et klasseværelse. Og så havde vi ligesom sådan et frirum ind imellem vores to klasser, der gik der. Hvor vi mødtes i frikvartererne og satte instrumentaler på anlægget og stod og rappede i cirkler, du ved. Indtil der var en anden, der tog det der anlæg, og så lå det nede i hans knallert, ikke? Men du ved, det er det der, jeg kommer fra. Altså, lige siden 6. klasse, 7. klasse, så har jeg været grebet af det her. Altså, ja, jeg har altid godt kunne lide sådan Michael Jackson også. Det er noget, jeg elskede som barn. Jeg elskede sådan at vibe ud til hans ting, og stod og dansede til det som 4-5-årig, du ved. Og det tror jeg er noget, jeg ligesom har søgt tilbage i, fordi jeg ligesom har været fanget også lidt af den her 90'er-vibe. Jeg har siddet fast i den, og der er mange mennesker derude, som har en tendens til bare at sige, at det er det rigtige at høre, og det er det eneste rigtige, og som sidder fast i det. Det gør jeg også selv. Men så prøvede jeg ligesom at komme lidt videre derfra. Og så tror jeg ligesom, at jeg gerne ville have, at der skulle ske lidt noget mere. Så jeg prøvede at synge lidt og lave det lidt mere jiggy. Og så fandt jeg så ud af, at der var ham her, Kay Tornada, som lavede beats over i Canada. Og han havde lidt af den samme vibe, kan man sige. Lidt samme, du ved, disco-ting. Men den er stadigvæk på en ny måde. Og så fandt jeg ud af, at det var noget, der fangede mig rigtig meget. Så jeg begyndte at lave noget i den stil.
og det er der, hvor jeg er nu, egentlig. Så jeg prøver bare stadigvæk at udvikle mig hele tiden og bare prøve alt muligt af, du ved. Jeg ved ikke, hvor det hele skal ende. Det er bare at prøve ting af. Sådan er det. Det var en syg tid, fordi jeg gik i sådan noget første G i gymnasiet, kan jeg huske. Og det var lige der omkring, hvor det sådan begyndte at gå amok. Og hver torsdag på Saxons nede på Jagtvej, var der jams og open mic sessions, hvor du kunne gå op og tage mikrofonen. Og du ved, der har jeg mødt dem alle sammen, Casey og Betty Jams, Stanley Most, alle de der drenge, de hang ud dernede. Og hvor man så kunne få lov til at komme op og spytte bars derop. Så det var ligesom der, jeg føler, det hele startede. Hver torsdag der. Og så hoppede man bare med på bølgen. Det var sjovt for os, der kom udefra. Vi kom fra Vanget, mig og Larry og K, som også var med i den tid. Han kom fra Nordvest også. Så vi andre, vi kom lidt uden for Nørrebro, bølgen der, kan man sige. Men det var en vild tid. Altså, der var så meget opmærksomhed omkring de her mennesker, der var involveret i den her bølge. Og det var ligesom starten på det hele, kan man sige. At vi nåede at komme med på det. Den her UK wave, der var. Jamen, altså, så flyttede jeg til Nørrebro, og fik ligesom et værelse, hvor jeg kunne sidde. Jeg har altid bare siddet på mit værelse og lavet tingene. Jeg har sådan en... Og jeg bruger den stadigvæk. Jeg har sådan en mikrofon, der er tapet sammen, og jeg er fuldstændig faldfærdig. Men den har jeg lavet alle mine demoer på, stort set. Så jeg sidder bare derhjemme, du ved, og klikker kort ind og prøver at synge over det, og prøver mig bare frem for mig selv, egentlig. Det er ikke fordi, at jeg er sådan... Det er bare noget, der kommer til mig. Det er sådan, musik for mig er bare en måde, jeg kan koble af på, en måde, jeg kan sådan udtrykke mig selv. Så jeg sætter mig som regel bare foran computeren og prøver mig frem, og ser, hvad der kommer frem, hvad der kommer ud.